I dag er vi taget til Helsingør for at spørge folk, hvad de synes om tatoveringer. Jeg har den holdning til det, at den dag, det skal fjernes, det bliver smertefuldt. Det vil jeg give dig helt ret i. Hvad med dig selv? Du har ikke nogen tatoveringer? Overhovedet ikke. Og det skal du heller aldrig have? Nej. Sådan noget her? Hvad? Det er helt i orden. Er det helt i orden? Ja, det er helt i orden. Det må jeg tænke på det selv. Hej. Er det noget, der ser godt ud? Det er forfærdeligt. Sådan nogle der dumme tatoveringer. Men den er sød. Ja, den er sød. Rumpen på katten. Ja, men det er vældig populært nu. Jeg har set et par stykker, men jeg er ked af dem. Du er ked af dem? Ja. Du har selv et par stykker. Hvad har du af tatoveringer? Jeg har, hvis du kan bide det, så har jeg en. Okay. Hvad står der her? Carlsberg Hof. Det er faktisk en af de mere skøre idéer, måske? Eller hvad? Det er fordi... Du kan bare godt lide Carlsberg Hof. Ja, no tuber. I'm too sexy for my shirt. Too sexy for my shirt. So sexy. Hvad mener I om folk, der får tatoveret sådan noget her på kroppen? Nej, tak. Det vil jeg ikke have. Har I selv nogen tatoveringer? Nej. Og I vil heller ikke have det? Nej, ikke ja. Too sexy for my shirt. So sexy. Vi er alt for gamle. Det vil jeg ikke sige. Har I selv nogen tatoveringer? Tatoveringer? Nej, nej. Det er en missekat. Den er jo sød, men altså... Ja. Kom an på, det, hvor sidder den? Ja, den sidder så på maven. Det skal ligne numsehullet på en kat, men... Ja, ved du hvad, jeg synes det. Jeg synes ikke, det er fint. Hvad er dit forhold til tatoveringer? Ja, jeg synes ikke om det. Og jeg ser som this picture. Ja. Hvis folk de er så dumme, så de ødelægger deres krop og deres hud med tatoveringer, så siger de ikke mig noget. Så er det sagt. Jeg vil gerne høre, hvad synes I om sådan nogle folk, der... Hvor blev du af? Det er en kvittering fra McDonald's. Det er da forfærdeligt. Jamen, altså, det er da... Eller... Vi kan godt lægge den for den længere, hvor mere, så vi har hjemme. Ligner den jeres kat? Ja. Okay. Nej, det skal. Kan jeg få den her? Det kan du den. Ja, det tror jeg sgu godt, du kan. Jeg tror godt, at vi kan få den til. Ja. Det kan vi sagtens finde ud af. Hvis nu en af jeres bekendte fik tatoveret sådan noget på baghovedet, der... Så kunne du godt gå hjem og vugge. Det siger jeg også. Så gå hjem og vugge. Ja, lige præcis. Den her, hun har fået tatoveret løg under armen. Når hun bliver ældre, så fortryder hun jo det der. Så bliver det i hvert fald gammel løg. Jeg troede ellers, det var forbudt at tatovere i hovedet, men det er det åbenbart ikke. Der er meget, der er forbudt i dag, ja, tror jeg. Det er det. Vi har overskrevet det. Ja, lige præcis. Så skal hun hjem og vugge. Ja, så skal hun sgu hjem og vugge. Ja, lige præcis. Tak skal I have for det. Så må I have en rigtig god dag. Ja, kan du også have en god dag. Ja, tak for det. Old man. Hvad er dit forhold til tatoveringer? Det var da rædselsfuldt. Hvad med sådan en her slags tatovering? Frygtelig. Yes. Når du kigger, ja. Ja, det er jo ikke et menneske, det der. Nej, det er baghovedet på et menneske. Det er en mand, der har fået tatoveret sit ansigt på den anden side. Så vil jeg sige, at han er ikke rigtig klog. Men det er meget sødt med sådan en lille bitte en. Nu snakker vi om søde tatoveringer. Hvad med sådan et her? Det er en missekat. I forhold til tatoveringer? Det kan jeg ikke fordrage. Det kan du ikke fordrage. Du kan da godt lige have stået lidt tættere på. Ja, der er vist ikke nogen tvivl om, at alle ikke synes, at tatoveringer er særlig smukke. Hvis du derude godt kunne tænke dig at få en tatovering, så skriv ned i kommentarfeltet, hvad for en tatovering det skulle være. Tak fordi du så med. Vi ses i næste episode af Oscar Bo.